Mod halvdelen af alle fødevarer i hele verden går hvert år til spilde og ender som affald, viser en britisk undersøgelse. Faktisk drejer det sig om 2 milliarder ton, som ender som affald. Det har en anerkendt britisk ingeniørorganisation regnet sig frem til. En stor del går til under høsten og transporten, men undersøgelsen peger også på vestlige forbrugere. Alene i Storbritannien smider folk op mod halvdelen af deres madvarer væk. Og herhjemme har organisationen Landbrug og Fødevarer regnet ud, at der hos en gennemsnitlig dansk familie med 2 voksne og 2 børn hvert år er mad for omkring 10.000 kroner, som ender i skraldespanden. Nu skal de møde 4 gymnasieelever fra Esbjerg, der har sat sig for at gøre noget ved madspildet. Med en ny applikation til mobiltelefonen vil de hjælpe danske forbrugere med at sørge for, at fødevarene ender på tallerkenen og ikke i skraldespanden. Det får det til at føles, som om det er en rigtig knap. Der arbejdes på højtryk hjemme i stuen hos familien Bjørnskov. Jeg skal tænke på, hvis du først ser det her på skærmen, så er den noget mindre. Sønnen Martin har sammen med 3 kammerater sat sig et ambitiøst mål. Det omfattende madspild skal stoppes. Det er svineri, sådan til. Vi har i hvert fald snakket en del om i klassen, at vi her i Danmark er ved at få en meget egoistisk tankegang. Drengene fik en god idé. En såkaldt app, som danske forbrugere, om alt går vel, skal kunne hente ned på mobiltelefonen om et års tid. Den eneste måde at løse det på, det er jo sådan set den enkelte person, der selv skal gå ind og tage et ansvar for, hvad det er, han køber, og hvad det er, han smider ud og sådan, ja, bruger og sådan ting og sager. Og det var så derfor, vi satte os ned og sagde, okay, vi skal have fundet en måde, hvor det kan gøres let og undgå den der tanke med, at det er de andre. Altså, hvor man kan gå ind og sige, jeg kan faktisk godt gøre en forskel selv. De 4 klassekammerater inviterer en tur ned i mors køkken. Det er for gammelt. Det har man måske lige glemt, det stod inde bag, og så køber man noget nyt noget i stedet for, fordi man tænker lige, hov, vi kan lige tage noget salt her, og så kommer den lige ned og står forrest i skuffen. Det kan så holde sig til februar, så det er tæt på. Så cirka en uge før, så kommer den med en besked og siger, at du kan faktisk bruge nogle tortillaruller til at lave noget. Drengenes applikation vil, når den er færdig, via supermarkedernes prisscannere, kunne registrere udløbsdatoer for de madvarer, som den enkelte forbruger køber. Du kan se, at der er 500 gram, og at den udløber i morgen op på det lille orange ikon. Det er jo lagerstyring i minisystemformat, som passer på ens telefon eller iPad eller hvad du nu bruger. De 4 opfindere mangler nu at få supermarkederne med på ideen. For ændre verden, det vil de. Vi skal prøve at se, om vi ikke kan få gjort det bedre end forrige generationer. Altså. Og idealismen er intakt. Altså selvom det lyder meget som sådan noget klisé noget, så er det jo bare det at se, at ens projekt det virker. Ja, altså, pengene dem kan man altid bruge, men... Den skal ikke være blå. Sæt den til en grå eller sådan noget. De 4 elever fra HTX i Esbjerg har indgået en aftale med en investor, som skal hjælpe dem videre med udvikling og lancering af deres madspildsapplikation. Og på tv2.dk er der 5 gode råd til at undgå madspild i dagligdagen. Blandt andet er det ofte en god idé at gå uden om supermarkedernes mængderabat.